DUIT havde en overordnet hensigt. Det var, at flere skulle lære mere og bedre. Og den måde, de så startede projektet op på, det var, at folk med forskellige kompetencer, altså her fra forskellige uddannelser, blev inviteret til at byde ind med et lille kort skriv om, hvis de var interesseret i at deltage i det her projekt og havde interesse i at løfte opgaven. Og grupperne blev sammensat på den måde, at man havde tre grupper, og i hver gruppe der var der en PhD-studerende, som også fulgte det her projekt. Og de to af de PhD-studerende, Thomas Kærgaard og Line Helverskov Horn, de skrev hver især PhD inden for det her område. Og i forhold til de tre grupper, der havde de forskellige foci. Den første gruppe arbejdede med at kigge på undervisningen, altså som foregår her på UCN. Den anden gruppe, hvor jeg også var i, vi arbejdede med at kigge på de studiestøttende aktiviteter sådan uden for undervisningen her på stedet. Og den tredje gruppe, de arbejdede med at kigge på undervisning i forhold til praktik. Og den balance, der er der, og hvordan ældre studerende måske kunne hjælpe kommende studerende i forhold til praktik. Så selve sammensætningen af de her grupper gjorde, at der var en masse dynamik, fordi det var tværfaglige grupper alle sammen, og folk havde forskellige kompetencer i de her grupper. Så det gjorde, at der blev løftet rigtig meget, og der var også sat en køreplan fra starten af, hvor man gjorde det, eller Hans Jørgen havde gjort det sådan, at fra starten af skulle man igennem noget litteratur, som var relevant, og man skulle præsentere nogle forskellige hovedartikler, som man synes var interessant, så skulle vi hver især bidrage med litteraturreview til den første bog, som vi har, der hedder Do It, på baggrund af gruppernes arbejde, som lige skulle komme ind i feltet. Og så var der et krav om i perioden her, fordi det startede så 1. januar 14 og sluttede så i 15 og løb faktisk også lidt ind i 16. Men kravet var, at under de to år, så skulle hver gruppe publicere tre artikler. Eller papers. Så på den måde så kom der også noget information ud og noget forskningsfagligt bidrag. Udover at det kom til gavn i uddannelserne. Så det havde sådan en dobbelt effekt, altså både på den måde, at det faktisk gav den der kombination, som vi jo efterspørger her på professionshøjskolerne, netop det der, at forskning, uddannelse og praksis, de går hånd i hånd og supplerer hinanden. Og jeg kan sige, at på baggrund af de erfaringer, vi har med Do It, så satser vi også på, at vi kan initiere sådan nogle lignende projekter fremadrettet fra det forskningsprogram. Vi har så overtaget det. Jeg sidder i forskningsprogrammet for professionsudvikling og uddannelsesforskning, som programleder der. Og vi overtog Do It-projektet, da Hans Jørgen han faldt fra. Og på den måde så vil vi gerne initiere nogle lignende aktiviteter fremadrettet. Så vi satser meget på, at vi kan gøre nogle lignende, fordi det har været sådan en god historie.